Fornyet blæst om stop islamiseringen af Danmark. Foreningen har valgt at lægge en islamkritisk hollandsk kortfilm ud på sin hjemmeside, selvom filmen viser den omdiskuterede Mohammed-tegning af Kurt Westergaard. En tegning, som stop islamiseringen af Danmark har fået et fodforbud mod at vise. Alligevel nægter formanden Anders Gravers at fjerne den kontroversielle film. Et klik på adressen siger.dk, og så begynder den hollandske politiker Geert Wilders film. I det 15 minutter lange indslag indgår Kurt Westergaards tegning, en tegning stop islamiseringen af Danmark har forbud mod at vise. Enavn.dk ejer domænet Sia.dk. De forsøgte fredag at få foreningen til at fjerne filmen, og der skal kun lidt til, før hjemmesiden bliver lukket helt. Jamen, der skal en officiel henvendelse til, for at vi kan gå ind og lukke sitet ned, eller flytte, eller altså fra. Olaf Jørgensen, ekspert i mediejura, bakker enavn.dk op. Den kritiske film mod islam med Mohammed-tegningen skal fjernes, fordi retten i Aalborg allerede før påske nedlagde forbud mod Siyads brug af karikaturen. Reelt så overtræder de fogedforbuddet. De har fået at vide, at de ikke må spænde Kurt Westergaard for deres politiske vogn. Kurt Westergaard har ophavsretten, og den bliver krænket. Han udtaler sig om alt muligt. Det eneste, jeg så kan sige, det er, altså hvis vi bliver pålagt, at vi skal tage den af, så overholder Siyad loven til punkt og prikke, så tager vi den selvfølgelig af. Jeg synes, når jeg hører på Anders Gravers, at han virker meget tungnem, fordi at det er fuldstændig klart, at Kurt Westergaard har ophavsretten til sin tegning, og det er Kurt Westergaard, der bestemmer, hvad den tegning skal bruges til. Hvis enavn.dk får en henvendelse fra Kurt Westergaard, er de parate til at gribe ind. Så tager vi kontakt til Anders Gravers og beder ham om at fjerne filmen, og i modsat tilfælde. Ja, også på Christiansborg har filmen skabt debat. Her er politikerne delte, når det gælder filmens optræden på Stop Islamiseringen af Danmarks hjemmeside. Debat i Folketingssalen. Blandt de menige medlemmer går snakken om hollandske Geert Wilders film. I begge sider af salen er holdningerne vidt forskellige til, at filmindslaget nu kan ses på Siyads hjemmeside. Det må de jo om. Altså, der er jo flere tv-stationer, der viser uddrag af den. Jeg tror også, at flere og flere almindelige tv-stationer lægger den, sådan så alle mennesker kan se den. Og egentlig synes jeg, at man bør se den. Nej, det er bestemt ikke okay. Altså, det krænker både mandens ophavsret, det er det ene, og det andet, det er, at der er der ingen noget, der tyder på, at han er villig til at blive brugt til andre formål. Selvom Siyad ifølge mediejuraekspert Olaf Jørgensen overtræder fogedforbuddet ved at vise filmen med Mohammed-tegningen, kan den bruges til at skabe en diskussion. Jamen det synes jeg, de er deres gode ret til at gøre, og jeg synes også, at der er nogle elementer i filmen, som lægger op til, at man kan debattere de metoder, som fanatiske islamister de bruger. Stop islamiseringen skulle tage og lytte til Kurt Westergaard og respektere hans ytringsfrihed og ønske om, at den her tegning ikke bliver brugt i den her sammenhæng.